Gomitarsen af Ullum Kirkegård, første afsnit. Den her bog handler om en dreng, som blev kaldt Gomitarsen. Men sådan hed han ikke rigtigt. Hans rigtige navn var Ivan Olsen. Han så sådan ud. Som du kan se, så var Ivan Olsen ikke ret stor. Nærmest lille og tynd. Og måske heller ikke særlig pæn. Han havde ingen store muskler, og han kunne ikke tæve nogen. Så derfor fik Ivanosen selv en masse tisk hver dag. Det lyder væsentligt skægt, det der med, at Ivanosen fik en masse tæsk. Men det var det ikke. Ikke for Ivanosen i hvert fald. Nogle gange fik han også buksevand, og nogle gange blev han sten på et af skolens lukkummer. Det var heller ikke særlig sket for Ivanosen. De store drenge var de værste. Nå, lille Ivan! sagde de at trak ham i håret af ørerne. Nå, må vi så se dine muskler i dag? Lad være, råbte Ivan Olsen og stod efter de store dreng med sin skoletaske. Jeg har slet ingen muskler, det ved I jo godt. Og lille Ivan dog, sagde de store drenge og grinede til hinanden. Lad os du bare se dine muskler alligevel. Og så trak de Ivans ærmer op og kiggede på hans tynde hvide arme. – Næh, sagde de så, når de havde kigget lidt på hans arme. Nej, du har ret, Betty Ivan. Din mus er i hvert fald ikke større end fugleklatter. Og så grinede de igen og gav ham buksevand, sådan bare for sjov, inde på et af skolens lokummer, hvor lærerne ikke kunne se det. De store drenge, som havde vældig mange kræfter, når de var sammen, løftede Ivan op og holdt hans numse ind under den kolde vandhane, så vandet kunne løbe ned i hans bukser, og videre ned i hendes gummistøvler. På den måde blev Ivan Olsens bukser og gummistøvler smask våde. Det var værst at få buksevand om vinteren, for så frøs vandet i bukserne til is, når ivanosen gik hjem fra skole. Bukserne blev stive og hårde som pap, og Ivan måtte vrelte af sted som en gås. Ha, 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 råbte de store drenge med deres dybe, rustne stemmer. Ha, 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 I set det? Ivan Os, der gjorde det i bukserne. Hold bøtte, skreg Ivan. Men de store drenge holdt ikke bøtte. De grinede bare endnu højere, og det lød næsten, som om de havde sandpapir i halsen. Her griner de store drenge. Ivan, råbte de. Du vidste en værd lille gris, var? Hvad tror du nu, din mor siger? Ivans Osens mor sagde ikke ret meget. Når Ivan kom hjem med våde bukser, rystede hun bare på hovedet og hængte hans bukser op på en snor ude i badeværelset. Ivan Olsens mor syntes, at buksevand var noget værre griseri. Nu er det snart for galt med det vandpjaskeri, mumlede hun, mens hun hængte hans bukser op på snoren. For galt, ja. Ivan Olsens mor sagde ikke ret meget, men det gjorde hans far, herre Olsen. Han begyndte lige med det samme og råbte meget højt. Hvad? råbte han. Har du nu fået buksevand igen? Ja, sagde Ivan. Jamen, hvad er det for noget? råbte hans far og slog i bordet, så hans kaffekop hoppede. Du må lære at slå fra dig, knægt. Du må lære at blive den mandfolk. Her slog Ivan Olsens far, herre Olsen, i bordet hvad er mandfolk for et? spurgte Ivan. Ja, et mandfolk, råbte hans far. Et mandfolk er en, der kan tæve de andre. Det kan jeg ikke, sagde Ivan. Jeg kan overhovedet ikke tæve nogen. Nej, råbte hans far. Du kan ingenting, knægt. Du er en slem vatnæsse. Ja, sagde Ivan Osen. Det, det, det er jeg vel. Øh! råbte hans far og rejste sig tungt fra sin stol. Hvad har jeg i arme mand dog gjort, siden jeg skal trække som sådan en vandnæs til søn? Det ved jeg ikke noget om, sagde Ivan Olsen. På den måde lærte Ivan Olsen en masse. I skolen lærte han, hvordan man får buksevand og klø, og hjemme hos sin far lærte han, at en dreng skal være et mand for og tæve de andre. Ellers er man en vandnæs. Så du forstår, det var ikke altid nemt at være i vanosen.